Fordi vi har jo så vores fællesspisning på skolen 3-4 gange om året. Vi har lige været der i mandags. Og der kan man komme og spise for 30 kroner. Og en familie kan maks komme til at betale 100. Hvis far, mor og børn er 7, så koster det 100. Og det er unik mad, man får. Man tager selv bestik med, og det er en rigtig god stemning. Og det er fra 6 til lidt i 8, så går man hjem. Og der er de børnene med. Ja. De kravler på gulvet, og de leger, og de gør alt det, som børn gør. Og det er med i. Vi var 80 i mandags. Og det er jo Hold da op, det der er mange, ja. Jamen, vi har været på 120. Vi har så mange ting. Og det er et godt sammenhold. Det må jeg sige. Det er et rigtig, rigtig godt sammenhold. Fibernet, og børnehave har vi også. Glemt vi det? Vi har en børnehave. Ja. Og det er også vigtigt. Ja. Sådan vi kan tage børnene, og de kan komme i skole, og så bliver de større. Ja. Det er sådan set, det er den slags med ad hoc, hvor vi kan tage ud og så sige, vi har en opgave her. Vi kunne lige se, det var noget, du evner og har lyst til. Så kan vi tage det ud. Det kan vi gøre her på Toldmandsvejen. Ja. Og det er så også det, der foregår. Og det er også Toldmandsvejen, der har startet vores lille blad op, og det er Toldmandsvejen, der står bag fællesspisen på skolen. Ja. Men det er ikke os, der arrangerer det. Vi har fundet personer. I uddelegerer opgaverne. Ja, og hvis der er noget med økonomi, skal de komme tilbage til os. Altså, de skal bare komme tilbage til os. For det er jo vores ansvar. Og det kører. Altså, jeg vil bare sige, kan vi bibeholde, og selvfølgelig allerhelst udvide, så er det jo vores store drøm.